Hej alle sammen, velkommen til den her vlog, som i dag bliver en lille smule anderledes. Og det gør den, fordi at vi har endnu en hundetrænerens hverdag, men i dag går turen til København. Jeg har pakket Pablo i bilen, og det har jeg, fordi at vi i dag er blevet inviteret til et event over i København. Det er et event, som Ellen Hillingsø og Hella Juf, de holder i forbindelse med deres nye bog, så vi skal til bogreception. Bogen den hedder Hundens Bog, og vi glæder os mega meget til at se, hvad dagen bringer. Jeg vil starte bilen. Jeg har lavet en kop kaffe, så vil jeg lige stoppe ind på vejen for at få noget frokost. Lige tage med i bilen, og så skal jeg mødes med en fra mit coach-gruppeforløb over i København, der bor derovre. Så det glæder jeg mig rigtig meget til. Men jeg tager selvfølgelig jer med. Jeg glæder mig til at se, hvad dagen bringer. Det er første gang, vi skal til sådan et event, så det bliver rigtig spændende. Men jeg tager jer med, og vi ses, når jeg rammer København. Så kom jeg til København, og på forhånd havde jeg fået at vide, at jeg skulle se, om jeg kunne holde mig for parkeringshuse, fordi der er parkeringen altid dyre. Men jeg kan godt mærke, at mit lille fynbo-hjerte er kommet til storbyen, og jeg kunne ikke finde parkering der, hvor jeg havde tænkt mig, jeg skulle holde. Så derfor valgte jeg alligevel at køre ned i et parkeringshus. Så er jeg sikker på, at jeg ikke får nogen parkeringsbøder, for det er jeg nemlig rigtig god til. Og så kan jeg ligesom holde i tryghed hernede og tænker godt, at jeg kan finde min bil igen, når der jeg engang skal hjem i aften. Men jeg vil tage Pablo ud af bilen, og så vil jeg se, om jeg kan finde Mette, som er hende, jeg skal mødes med, og lige gå en tur og få krudtet Pablo lidt af. Er du klar? Så vi skal ind og gå en tur. Og så skal du ind og møde Hella. Ja, og Ellen. Og Ellen. Ja, er du klar til det? Pablo, glæder du dig? Glæder du dig til det, vi skal? Kom. Dygtig. Og er du godt her? Dygtig skat. Hvad er det for noget? Dygtig. Godt. Dygtig, ja. Sip. Godt. Dygtig. Ja, Så er vi gået fra Kongens Have. Jeg håber, I kan høre, hvad jeg siger. Jeg går som sagt ind i København og er på vej ned mod Gyldendal. Bogreceptionen, den bliver afholdt. Jeg prøver selvfølgelig at filme så meget, jeg kan. Men det er første gang, jeg har til sådan et event. Så jeg ved ikke lige, hvor meget man kan få lov til at filme. Men jeg tager selvfølgelig jer med, så meget jeg overhovedet kan. Så kom vi ind til Gyldendal, og Pablo har hilst på de første hunde, så vi har det mega hyggeligt, og ja, så vi tager et stille og roligt. Han skal lige vende sig til det hele, og til alle hundene, der er med her i dag. Så ja, men ellers lyder vi det, der er hunde overalt, og det er det skønneste. Thank you.
Så jeg har taget en lille gave med hjem, fordi noget af det, som I også taler om i hundens bog, det er mad, og hvordan mad jo er en projicering af vores eget behov over på hunden, når hunden skal have en godbid, så er det jo, fordi vi i virkeligheden selv er sultne. Ja. Så er vi færdige til bogreception. Vi vil sætte snuden tilbage mod bilen. Pablo han fik en masse nye venner, men han er også meget træt i sit hoved nu. Jeg er rigtig træt i mit hoved. Vi har begge to været på. Vi er jo overhovedet ikke vant til at være i sådan en stor by, så jeg har sat maps på telefonen, og så håber jeg, at jeg kan finde tilbage til min bil, hvor at, jeg har parkeret, så har jeg lige et lille stop ved en kvindelig iværksætter, der har noget, der hedder Amar, hvor jeg lige skal hente nogle ting, inden jeg kører tilbage mod Fyn. Jeg opdaterer jer igen, når jeg kommer hjem, eller er nået i bilen. Jeg ser lige, hvad der giver bedst mening i forhold til lys og sådan nogle ting. Jeg tror faktisk, jeg afslutter den her vlog, når jeg kommer tilbage til bilen. Ja. Så kommer jeg Pablo ned i bilen. Pablo er mega træt. Han har faktisk allerede lagt sig ned, og det plejer han aldrig. Så jeg tænker virkelig, at det her det har været en vild dag for ham. Det har også været en vild dag for mig. Så jeg tænker, at vi begge to vil være godt trætte. Vi fandt heldigvis bilen, så det er rigtig dejligt. Og Pablo ligger nærmest allerede og gaber. Så jeg tænker, at han tager en god lur her på vej hjem fra København. Vi fik en goodiebag med, som jeg jo selvfølgelig viser jer. Sådan så I kan se, hvad det er, vi har fået. Der var en hundebar, som var enormt spændende og lækker. Pablo var kæmpe fan, og der var virkelig nogle spændende produkter, der var med. Så det glæder jeg mig til at komme hjem og undersøge lidt mere. Men jeg vil afslutte den her vlog for nu, og håber, at I har synes, det var sjovt at følge med på en lidt anderledes og ret vild personlig dag for mig. Det var en rigtig, rigtig god oplevelse, så det er mega dejligt. Men Pablo er træt, jeg er træt, og vi vil vende snuden hjem af. Så ja, tusind tak, fordi du så med i den her vlog. Jeg glæder mig rigtig meget til at høre, hvad du synes om den her vlog. Og så lover jeg, at der på mine sociale medier kommer en anmeldelse på bogen, jeg har været til reception på i dag, når det er, jeg har fået den læst. Så følg med på Facebook og Instagram, hvor jeg opdaterer dagligt. Eller i hvert fald flere gange, end jeg opdaterer herinde. Og så vil jeg ellers bare sige tusind tak for i dag. Husk at like. Synes godt om og abonnere på kanalen, så I kan blive ved med at se de videoer, jeg kommer ud med. Hej hej! Hej allesammen. Det er nogle dage siden, jeg har filmet sidst, og det er også derfor, at settingen er lidt anderledes. Jeg sidder inde på mit kontor nu. Jeg er blevet en lille smule forkølet. Der er sket en hel masse ting i mit liv, siden vi snakkede sammen sidst. Jeg har blandt andet mistet min mormor. Det er ikke det, den her video, der skal handle om, men det er derfor, det lige er gået nogle dage siden, jeg filmede sidst. Men jeg lovede jer nemlig i videoen her, at jeg vil vise jer, hvad der var i goodiebaggen. Og der er blandt andet mange af de her ting er fra det, der hedder Maggie's Choice, som er naturlige snacks og måltider til din hund. Det ser sådan her ud. Og så var der nogle ting fra... skal jeg se. Det her mærke, Hevea, tror jeg det hedder. Hvor at fra Hevea var der en lille madvandskål. Sådan en, man kan folde ud. Så sådan en har vi fået. Og det er faktisk mega fedt, fordi det havde jeg let lidt efter. Sådan så at når jeg har Pablo med, så kan jeg nemt lige have en vandskål med til. Så det synes jeg er mega fedt. Men fra Maggie's Choice var der de her måltidspaté. Jeg tænker, jeg skal teste dem af i forhold til træning. Det er nemlig super faste foderpølser, som jeg tænker kunne være sindssygt gode til træning. Både til de her lidt kræsende hunde og generelt til hundene på min træningshold. Det indeholder en masse gode ingredienser og nærmest kun kød. Så det blev jeg rigtig glad for at prøve. Dem er der to af. Der er en med
and og en med kanin, da jeg fik en ekstra med, så jeg lige kunne teste af i forhold til et eventuelt samarbejde med hende, sådan så at I vil kunne få de her super lækre foderpølser, men det er selvfølgelig vigtigt for mig, at jeg lige har fået det testet af, inden jeg anbefaler noget til jer. Så var der nogle kalkunhapser, som er nogle tørrede tyggeben, og Pablo han sidder lige her ved siden af, og han er kæmpe fan, han har fået et par stykker her, efter at vi fik dem. Så de ser sådan her ud, og er super gode. Det er jo ikke enormt lang tyggetid, der er i sådan nogle her, men til gengæld vil jeg hellere give min hund sådan en her, som der ikke er super lang tyggetid i, men som han til gengæld har rigtig godt af, fordi det er rene ingredienser. Og så kunne give ham en frossen konge, muligvis med noget af det her paté blødt op, sådan så det er, at han får noget lækkert og god kvalitet i sin konge. Men jeg vil lige give ham den her, og han sidder helt og savler. sådan så at, at han kan... kan få glæde af den. Og i det sidste ting, der var her i, var noget bone broth. Også fra det her Maggie's Choice. Hvor at denne her er med alg. Så det glæder jeg mig til at prøve. Jeg tænker umiddelbart, at jeg kommer til at hælde noget af det over hans mad. Han får nemlig vådfoder over sin mad nu her. Hvor at jeg tænker, at jeg vil prøve med det her bone broth i stedet for at se, hvad han siger til det. Og sådan så I glemmer det, så var der selvfølgelig nogle poser til, at man kan samle op, som jeg kan se, er sådan nogle miljøvenlige poser. Så ja, det var det, der var med her i goodiebaggen. Som sagt, så er det fra Maggie's Choice og det her Havea. Jeg skal selvfølgelig nok linke til den ned i beskrivelsesboksen, sådan så I kan tjekke det ud. Jeg kommer blandt andet til at snakke om dem her på mine sociale medier, hvor der selvfølgelig også kommer en anmeldelse ud fra, hvad jeg synes om produkterne. Men nu er der vist kun tilbage at sige tusind tak, fordi I så med i den her video. Der er links til det hele ned i beskrivelsen. Jeg har jo fået hundens bog med hjem. Jeg har ikke noget at læse i den. Grundet de lidt voldsomme omstændigheder, der er sket i min familie, har jeg ikke noget at læse i den endnu. Men den ser enormt spændende ud og er fyldt med en masse gode billeder. I denne her finder man blandt andet også nogle sangbøger. Nogle sange om hunden, som blandt andet var en af dem, som vi sang til eventet. En masse gode interviews. Men ja, jeg laver en anmeldelse af den på mine sociale medier, lige så snart, at jeg har fået den læst. Tusind tak, fordi I så med i den her video. Jeg håber, at I vil give bogen eller nogle af produkterne et bud, og ellers hold øje med mine sociale medier. Jeg skal selvfølgelig nok anmelde det, så jeg ved, om det er noget, jeg kan anbefale jer. Men umiddelbart den smule, jeg allerede har læst i bogen, så tænker jeg klart, at jeg kan anbefale den. Den er super sød og super hyggelig til dig, der har hund. Den er ikke så træningsorienteret, men den er super hyggelig i forhold til en masse tanker og billeder og alt sådan noget omkring hunden. Ja, tusind tak fordi I så med. Husk at like, synes godt om og følg kanalen, så I kan blive ved med at se de videoer, jeg lægger ud på YouTube. Hej hej!